Hej og velkommen til anden udgave til 2. december, den er julemysli, julekalender, myslikalender, julemysli. Har du ikke passet tænder? Og i dag, den står i verdensrekordernes navn. Verdensrekorderne. Jeg skal spise dadler. Det er rekorden, der hedder flest dadler spist på en tirsdag den 2. december 2014. Så det er faktisk i dag. Flest dadler spist i dag. Og her i har jeg en pakke med 600 dadler i. Så. Og hvis jeg kan nå at spise alle sammen, inden der er gået 80 timer, så har vi simpelthen en ny rekord. Verdensrekord. Her på Mysteriet. Jeg sætter lige mit ur til 80 timer. Og 80. Godt. Nu. Jeg kan ikke mere. Nej, sult. Det var sgu næsten. Fy for helvede. Nå, så er det blevet tid til at se, hvad der gemmer sig under den anden låge. Som ikke er en låge, men sådan en tynd, meget tynd låge. Flad låge. Så man åbner ved at rispe på den. Nummer 2. Spændingen stiger. Hey! Der var et juletræ. Okay. Hold da. Hvad er chancen? Okay, men så er det så egentlig ret stor, men relativt stor. Lige juletræ. Juletræ. Ja, det var faktisk skridt til millionen. Sådan det. Godt på vej. Stabil fodfæste. Godt væg. God balance, hvis du surfer. Skarp kniv, skarp saks, hvis du lige... Og julekonkurrencen, den bliver afgjort lige... Den ligger her nu. Du kan stadig nå det nu at være med og vinde den. Så finder jeg vinderen lige inden næste adventssøndag. Så. Så det kan jeg glæde til. Men vi kan jo lige slutte af med en lille julesalme her til sidst. Et barn er født i Bethlehem, Bethlehem. Så du godt, det er ikke sådan. Halleluja, ja ved du hvad. Sudoku.